mærke til, hvis vi kigger over på 33 med Thomas, så sidder han rigtig, rigtig langt frem i båden. Og han sidder med halvt på knæ og halvt på røv, men har trapezkrogen i, så han er klar til at kunne komme ud. Der er en fin balance i det, min mening, og jeg har en formodning om, at han vil trække fra. Og så er det en hvor han står højt på trapezen, og det siger, at han kan bevæge sig meget lidt. Det er ultra svært i den her luft at stå i trapezen, som vi skal gøre her, for at holde den rette balance, fordi vi skal næsten være helt ude på den. Men prøv at se, hvor flot den får løftet akselspejlet. Faktisk, hvis man kigger på de andre både, så vil du kunne se en markant acceleration i bunden. Så men nu kommer der også lidt tryk til de andre. Så prøv at se den måde, han sidder på. Hvordan han giver lidt vægtrækning, og så trækker han kikken for ligesom at pumpe den lille smule. Og der er næsten ikke noget roerudslag, for roeret er så stort, at det bremser rigtig, rigtig meget, så det er den der fornertid overfor, vi kan gøre det med. Her kan man også meget tydeligt se kottet på den italienske båd, hvordan masten den hænger meget, eller står meget højere end eller ikke masten, men bommen står højere end på de to andre både. Man kan også tydeligt se, hvordan det italienske sejl er helt anderledes end de danske både. For at kompensere for den sejlareal, der mangler ved bommen. At lave et godt cut indenom, og se om man kan skudte op imellem den italienske og mærke. Og lige hylde sig godt op her. Det er måske ikke den bedste, men til tanken og metoden, det var okay. I går op og kører noget fart igen. Det er mærke til, at Bjarke er ved at få fintunet sværets position, som han lige strammede op der, så han var sikker på, at det ikke smuttede op. Hvordan pumpen den står ude på hængen, altså cirka 10 cm inde.
op igen. Du ruller den lidt mere til læg og knap så meget til lu. Og så nu trækker den først, den begynder at trække op. For at rulle den til læg, så skal jeg sige, nu hiver du i storen. Du skal, der hiver du, og så ned. Prøv at se den på den her, at han kommer, masten kommer sindssygt meget over lodderen. Så det virker efter min personlige mening væsentligt bedre. Det var faktisk, at man kunne falde ud på. Jeg vidste ikke, om det var fordi, du skulle tisse eller sådan noget.